I starten af året, ikke? Der var ham, der var formand for Marvel. Det er dem, der laver de der superhelte-tegnefilmer og film og sådan noget, ikke? Han var ude at sige, at deres næste film, ikke også? Så muligvis, måske eventuelt, måske nok muligvis, så ville en af deres superhelte være transkønnet. Ja, det er så fint, det er så fint. Jeg har bare det med det, at det er bare, hvis du fjerner kønnet fra mange superhelte, så er det altså bare dyr. Spider, cat, bat, turtles. I kan godt høre det, der er. Og jeg kan ikke helt forstå, hvorfor de sådan helt forventer, at vi falder helt ned af stolen over det. Det er faktisk en mand, der bliver til en kvinde. Jo, jo, jeres sidste film var bare en mand, der blev til en lastbil. Altså, er det ikke rigtigt? De har lavet Transformers. Og så sagde de også, og en af vores nye superhelte kommer til at være handicappet. Han kommer til at være døv. Altså, han er jo stadig en superhelt, så i forhold til os, så er det jo os, der er de handicap. Altså, okay, jeg kommer her, jeg har slet ikke med. Det jeg prøver at sige, det er, hvorfor er det ham, der skal have lov at parkere op foran? Altså også hvis han kan teleportere sig derop, så er det bare lidt irriterende, og i øvrigt, så er det heller ikke særlig svært at være superhelt. Deathman var den første på gerningsstedet. Jo, han skulle heller ikke finde parkering, jo. Altså, alle de andre superhelte står og ruder med sådan en app. Sådan. Hvor længe regner du med, det kommer til at tage? Deathman var der først. Også fordi, altså, døv i forhold til at være superhelt, det er ikke det. Altså, døv, det er jo ikke, altså, du kan næsten alting. Altså, i virkeligheden, den eneste ting, som Deathman ikke kan, det er at høre, hvis nogen kalder på hjælp. Altså, risikerer de ikke at lave en hel film med en fyr, der sidder hjemme i sin lejlighed? Er der aldrig nogen, der har brug for hjælp, eller hvordan?